sidste lys. Ha! Lyset slukker. Så laver vi hyggelys. Jeg kan godt lide, at der er sådan en balsal herude i dag. Vi kan sætte dem sammen. Og nu, det hænger ret, ikke? Ej, det beklager jeg også. Det må du ikke gøre. Nej. Så bliver du bare hypnotiseret. Ja, men han havde lige lidt bøvl med at lave den som visning. Den lavede lige en advarsel. Hvad siger du? Ja, jeg er også det, men det så ud til, at han ikke lige havde lyst til at... Jeg kan selvfølgelig prøve at se, hvad der sker, hvis jeg gør noget. Det vil den ikke. Du var ikke glad for den advarsel, den kom med? Og den skrev en advarsel, da du ville starte den. Jo, fordi den kom med en advarsel. Er du sikker på, at programmet må lave et eller andet? Okay, jeg kan da mindst, jeg kan flytte med den. Og det virker herudefra med den der? Jeg kan i hvert fald flytte. Super. Så jeg vil bare gerne lige have den... det var godt. Woohoo! Tak til Dennis. Tjekker lige om. Vi gør. Ja, når det ikke gider, så er det jo det, man må gøre. Fedt. Jamen, tak for tålmodigheden. Det er godt at se jer igen. Og nu går vi i gang med del 3. Og så må vi lige se, hvordan det går. Om der er nogen, der måske skal noget i dag. Så, dagens program. Så lige hurtigt rulle ud. Vi har jo en højtid foran os. Vi tager lidt træning med i dag. Der er lidt motivation. Så er der noget psykologi igen. Der er også lagt nogle myter ind. Så skal vi også lave lidt brainstorm. Vi skal også lave lidt i dag. Og så selvfølgelig er der også en afslutning. Det var sådan lige lynhurtigt løbet igennem programmet. Julens mange valg. Det står vi overfor lige nu. I står lige midt i det, og I står i alt det, der bliver leveret til jer lige for tiden. Vi skal beslutte os for på forhånd, hvad vi vil gøre i forhold til drikkelse, alkohol osv. her igennem alle julefrokoster og igennem jul og nytår. Ikke, at I skal tage beslutningen lige nu, men det er godt at være forberedt. Har taget en beslutning om 1. Den sædvanlige, hvem kører hjem? Kører vi hjem? Og så videre. Så er der alle de her julegodter. Både dem, der bliver serveret her, der hvor I kommer hen forskellige steder lige den her højtid, og juleaften, juledagene og så videre. Og alle de rester, der er bagefter. Hvad skal vi gøre ved dem? Man skal have taget en beslutning om det på forhånd, som ikke står, nå, men vi kan lige godt spise det. Hvis man kan tåle det, så er det selvfølgelig ikke noget problem. Hvad gør vi selve juleaften? Mange ser det som et stort issue, at der er de her store højtider, hvor der er en mani med at skulle spise meget. Du skal lige huske, der er 365 dage i året. Juleaften er der kun en af. For nogen lidt flere. Så er der nemmere at dele den ud over resten. Ja, det kunne man gøre. Det kunne man gøre, ikke? Man kan jo selvfølgelig tage nogle beslutninger omkring, hvor meget skal man have i hovedretten. Hvad skal man have i hovedretten? Hvad kan man bedst lide på hovedretten? Kan man kun lide desserten, så vent til desserten. Det må man også gerne i dagens Danmark. Træf nogle valg, hvis man synes, at det bliver for meget. Eller man ikke kan styre det. Hvad sker der de efterfølgende dage? Mange skal ud og se familien på andre kryds og tværs. Der bliver også serveret en hel masse.
både alkohol, drikkelse og godter. Hvordan vil man håndtere situationen? Julefrokosterne, både efter jul og før jul, der bliver serveret usædvanligt store mængder mad og drikkelse. Hvad vil man gøre under de her? Så er der jo de her få dage, der er mellem jul og nytår, hvor man ikke lige er sammen med familien. Hvordan kommer man tilbage i sporet igen, så man ikke bliver ved med at spise det, som man har gjort de foregående 4 dage? Det er super vigtigt, at man begynder at komme tilbage i sit normale spor igen. Så er der nytårsaften. Om ikke andet, så er den i hvert fald forlænget i dagen, fordi man går ofte sent i seng. Ergo kan man nå at spise og drikke endnu mere, end man plejer at gøre. Selvfølgelig skal det være hyggeligt. Og igen, så er det 1 ud af 365 dage, man skal tage beslutning om. Skal den have fuld skrald, eller skal man være modholdende? Så går vi ind i 2025 lige om lidt. Der er lige her nytårsfortsæt. Skal man have opfundet dem på forhånd, eller gør man det kl. 24? Og hvordan holder man det? I mere end de første 2 dage, 4 dage, 2 måneder. Hvordan holder vi det i hele 2025? Eller for nogen resten af livet? Der er rigtig mange valg hele tiden. Tilvalg, fravalg. Det er det hele handler om. Det kan ikke stå alene, vi kan ikke kun træde noget fra, og vi kan ikke kun lægge noget til. Så går budgetterne altså ikke op. Fordi der kommer jo også andet. Altså, vi kan skrive en lang liste her af ting, som man hele tiden kan have som dårlige undskyldninger for, at man ikke kan holde livsstil. Der er jo ferie. Påske kommer lige om lidt. Påskefrokoster. Så kører den forfra igen. På et eller andet tidspunkt skal man have truffet en valg omkring, hvordan man kommer igennem de her situationer. Så man ikke sidder gang på gang og er skuffet over sig selv. Wow, så går den lige hele måneden. Så får vi lige set, om vi kan komme tilbage igen. Det kan godt være, når du går for langt herop, fordi den jo sidder derude. Okay. Det sidste, der lige skulle stå på den her, det var planlæggende strategi. Hele tiden, når man er forberedt, får taget de her til- og fravalg. Jeg vil kun drikke 5 øl i aften, 16 snaps og spise 3 gange risalamande. Det var min juleaften. Det må være rigeligt. Nej, jeg skal have mandlen. Det er bare synd, der er nogen, der har lagt mandlen på den første ske, og den sidste 2. Børnene skal jo have, ikke? Planlægning. Ikke? Nogle dage kan man bare sætte en streg og så sige, her, der tænker jeg ikke over det. Ikke? Det vil også være okay, for så har man taget en beslutning. Når vi har taget en beslutning, så kan vi ikke bagefter sige, hvorfor tog jeg den her beslutning? Kan I følge mig? Det er vigtigt, at vi træffer en beslutning, og så er ærlige omkring den. Frem for at vi hele tiden går og dårlig samvittighed. Den kan vi nemlig ikke bruge til ret meget. Den holder os bare nede. Det udvikler vi også ikke af. Det er faktisk den følelse, jeg sætter med nu. Ja. Når du siger det der. At for det første synes jeg ikke, at det skal være noget nytårsfortsæt. Jeg synes, at det er en livsstilsændring, man er i gang med nu. Og så synes jeg, at man slet jo tit sig selv oven i hovedet nok i forvejen. Og der synes jeg lidt, at det, hvad du siger, det er lidt en fortsættelse af, at det skal man blive ved med at gøre. Fordi jeg tænker, at efterhånden så kommer man jo ind, at din krop den craver ikke mere, og det ene med det andet. Og så vil du bare navigere normalt rundt i det her, og der synes jeg lidt, at det, hvad du stiller op, det er stadigvæk det med valg og slå det oven i hovedet og visne og sådan fornemme er det bare. Nemlig. Så. Tak for input. For det hænger også sammen med det næste. Hvem er du som rollemodel? Så kan man sige, hvad er en rollemodel? Ikke? Er man forældre til børn, så er man hele tiden en rollemodel. Både bevidst og ubevidst. Altså for din familie. Hvem er du over for din familie? Ser de kun facaden,
Eller ser de også en rene jeg? Børnene ser lige igennem jer. Tryk. Fordi der er jo en forskel på, om I er helt alene, eller man er ude socialt, på hvordan vi agerer. Hvad er det for en facade, vi putter på? Altså, der er jo ikke nogen, der ikke laver et skuespil, selv når de sidder her. Hvordan vil vi gerne være? Hvordan vil vi gerne ses? Og hvordan vil vi gerne påvirke andre? Det handler selvfølgelig også kollegialt. Hvordan vil man påvirke sine kollegaer til at være et andet sted? Hjælp dem til at støtte dem i noget. Hjælp dem til at være mere produktive. Det kan I jo godt lide. Og så videre. Men først og fremmest, hvem er du over for dig selv? Hvor ærlig er du over for dig selv? Og kan du bruge spejlet af dig selv i fremtiden? Eller er det der, vi skal starte? Inden vi prøver på at ændre på verden. Fordi, hvem skal det være attraktivt for? Hvis vi skal lave om på noget hos os selv, så bliver det nødt til at have en bonus eller en belønning ud af det. Man siger jo gerne, at man skal smile til verden. Så sker der en respons. Hvis vi går og suger og mokker hele tiden, så sker der en respons. Vi bliver mødt af vores eget spejl hele tiden. Men mindre spejlbilledet lige pludselig er meget anderledes. Så hvis man kan tage det her mentale spejl med sig og tænke, hvordan kan jeg være en god rollemodel, en god kollega i morgen eller i dag, så er vi kommet langt. Har man den sure mine frem, så må man gerne spille teater. Bare en gang imellem. Nå. Nu skal vi til noget helt andet. Det var det, jeg sagde. Der var rigtig god plads i dag. Det er rigtig godt, når nu I skal herom lidt. Der blev skruen lige skruet i stol. Fordi hvem dyrker styrketræning? Hvem har noget ud af træning? Og så videre. Det skal vi kigge lidt ind i. Der er jo nogle grundregler. Første regel. Det er jo ikke meningen, at det skal gå ondt at træne sådan i længere tid. Det er selvfølgelig okay, at man lige har mærket sin arm og så videre, at man nu har bøjet og strækket den lidt og været til træning. Men 14 dage senere skulle det ikke stadigvæk gå ondt fra den samme træning. Det er ikke meningen, når man løber en tur, at man skal gå og hoppe afsted, fordi man skal have noget af den her tur her, og man skal lige nå de 16 km, man har sat sig for. Velvidende, at benene har gjort ondt de sidste 10 km. Det er ikke meningen. Så det skal vi prøve på at undgå. Kroppen er ikke klar, eller I ikke har spist ordentligt til det. Det må man lave om på. Når man træner, så gør man det for at udvikle sig. Det er ikke bare for at gå ned i træningscenteret og så løfte en vægt 10 gange og så sige, nu har jeg været der. Det gjorde jeg også i går. Det gjorde jeg også i forrige måned. Altså den samme vægt. Ligegyldig træning, hvis der ikke sker en udvikling. Det er også vigtigt, at man mixer det lidt. Jeg ved, I er gode til at spille paddle herinde. Det er et godt spil. Der er mange forudsætninger for at spille sådan et spil. Bøje, stræk, flytte sig, lidt tempo og så videre. Masser af mix. Der er ikke så meget styrke over det. Det kan man så lægge oveni. Så har man mixet sin træning. Men det kræver ikke altid udstyr. Det kræver ikke altid, at man køber et medlemskab. Eller at man køber en masse materialer til at bruge til det. Man kan også bruge sådan en ganske fin gulv. Her er noget af det, vi får ud af træningen. Reglen skal være, at vi skal være lykkelige for, at vi er kommet igennem. Vi skal være lykkelige for, at vi gjorde det. Vi skal være lykkelige for, at vi træffer beslutningen om at gøre det. Samtidig med, så bliver vi belønnet af kroppens system for en masse lykkeendorfiner i kroppen. Så kan vi godt klare det igen en anden gang. Godt klar over første gang, der ved vi ikke, det findes. Så der er lige nogle gange, vi lige skal ind i
ind i hjulet, før kroppen også tør sende de her ting ud til jer, så I forstår, hvad det er, der kommer rundt i kroppen. Der er jo 1000 termer inden for træning. Nu tager vi lige nogle af dem. Negativ træning. Der er jo ikke nogen, der gider negative mennesker. Negativ træning er en træningsform, hvor man arbejder på den negative fase af en øvelse. Det skal jeg nok forklare lige om lidt yderligere. Det er ikke, fordi folk er negative, når de træner. Så negativ træning er en god ting. Pauser. Hvad er nu det for noget? Jeg kom jo for at træne. Ja, det er også fint nok, hvis du skal løbe en tur. At du ikke holder pauser alt for ofte. Men når vi styrketræner, så er det vigtigt at have pauserne, sådan så vi kan få ro på nervesystemet igen. Så nervesystemet kan klare den næste påvirkning. Så er der så forskellighed på, om man er mand eller kvinde i forhold til, hvor lang pause man skal have. Der er forskel på, hvad det er for en øvelse, man laver, og der er forskel på, hvor tungt man laver øvelsen, og hvor mange gentagelser man tager. Det går vi ikke ind i dag. Men det er vigtigt, der er stor forskel, men det er vigtigt at holde de pauser, når man laver styrketræning. Da man så kan risikere ikke at kunne løfte det samme igen næste gang, hvis man ikke holder den korrekt. Og omvendt, man kan nå at blive kold, hvis man holder en for lang pause, og man sidder med sin mobil i en halv time. Så kan man så starte forfra. Repetitioner. Hvor mange gange skal jeg løfte den her skide vægt her? Der er lidt forskel på, om man er mand eller kvinde, under normale omstændigheder. Jeg kan ikke sige til dig, du skal gøre det 5 gange. Du skal gøre det 8 gange. Og du skal gøre det... Nej, du kan ikke træne. Lasse, du skal gøre det 20 gange. Nej. Så vil det bare være et skud for hoften. For det vil være efter, hvad det er for et program, I kører, hvad det er for en type øvelse, og hvad det er for en type styrke, I ønsker at opbygge. Så man kan ikke bare køre ned til træningscenteret og sige, nå, men det er bare 3 gange 15. Det er det, man gør. Det kommer an på, hvor I vil hen. Supersæt. 1 RM. Hvis man nogensinde støder på det, så er det også noget meget nørdet inden for styrketræning. 1 RM betyder, hvor meget kan du løfte, hvis du skal løfte bare 1 gang. Brug alle kræfter. Altså en styrketest af, hvor meget kan du løfte på 1 gang. Jeg skal ud og løfte en lastbil. Jeg ser, hvor mange der kan løfte den 1 gang. Okay. Det skal man være lidt trænet for at kunne. Supersæt. Hvad er nu det for noget? Super, det betyder godt. Ja, det kommer lidt an på, om du skal have noget motivation til det, eller du bare synes, det er sjovt at lave noget hele tiden. For jeg har jo lige snakket om, at der skal være pauser. Et supersæt er noget, man laver mellem de store øvelser. Altså, hvis man lige har lavet en stor, tung øvelse, og man tænker, jeg kan da godt bøje og strække armen lidt i mellemtiden, mens jeg står og venter, så kalder man det et supersæt. Supersæt betyder altså en pauseøvelse. Bulk, korte. Måske der er nogen af jer, der har hørt det før. Det handler lidt om, enten så bygger man en masse på, eller også så skærer man en masse fedt væk. Når man bulker op, så fylder man på, man spiser en djævelsk masse mad, og man sørger for, at musklerne får alt, hvad de overhovedet kan få at leve af. Prøv bare på at blive stor. Eller relativt, det kan kvinder også gøre. Og korte betyder at korte fedtet væk, betyder ikke bare at korte sin mad væk. Det betyder at være meget specifik omkring, hvad får man specifikt at spise, for at skære unødvendigt fedt væk. Det er ikke bare at sige, nu lader vi med at spise nu. Cheat days. Det er der jo rigtig mange, der godt kan lide. Altså en dag, hvor man bare lukker øjnene og så siger, nu er det juleaften, nu skovler jeg bare ind. Nej. Det kan man gøre, hvis man er rigtig god til at styrketræne, fordi så er kroppen fuldstændig ligeglad, det er bare noget mad. Cheat days kan man bruge, som man vil. Det er ikke noget, jeg går ind for, men jeg har heller ikke noget imod dem. Men det handler bare om, at man tager nogle dage, hvor man siger, nu holder jeg en pause i dag, der vil jeg hverken træne eller tænke over meget at spise, jeg har bare lyst til at leve. Det skal man kunne styre, ellers bliver det cheat days 7 dage i ugen. Full body. Ja, full body dækker over, at man træner fra top til tå, altså træner hele kroppen på én gang. Der er man ikke så nørdet, der er man bare for at komme det hele igennem. Der er man mere tidsbevidst. Det kræver selvfølgelig, at man ikke træner hver evig eneste dag, da det så ikke giver nogen mening.
skal man træne hver dag, eller hver anden dag, eller lignende, så giver det mere mening, at man deler det ud. Hosa. Aktiv nu. Hvem er frisk? Jeg skal bruge en. En, der kan bruge sine ben. Det gør jeg. Godt, sådan. Sådan. Jeg har jo sådan en fin gulv herude, ikke? Mhm. Tror du, det kan være? Om de kan bære det? Ja, det kan de godt, det kan de godt. Ja. En af de øvelser, jeg synes, der er rigtig fede at bruge, som rigtig mange overser lidt, det er lunges. Lunges kan lave på mange forskellige måder. Og man kan sige, det er lidt ligesom at fri til konen. Har du prøvet det? Vind der. Godt. Hvordan gjorde du det, da du gjorde det? Altså, hvordan rent fysisk? Ja, se. Nemlig. Man går ned på knæ, og det er jo ligesom manden heroppe på billedet, han gør, at man går ned. Det, der så er vigtigt, det er, når man stiller sig sådan, nu stiller vi os lige sammen her. Okay? Så langt fra hinanden, at man kan. Det vil sige, ikke noget med at stå sådan helt tøset sammen her, ikke? Så, men så langt ud man lige kan holde balancen til. Så er det vigtigt, at man holder tæerne i samme retning, så er knæene sjovt nok også samme retning. Ikke? Så kan man vælge at sige, jeg vil godt have den nemme. Jeg lægger mig bare lige ude på knæet. Ikke? Prøv du at komme med ned. Ikke? Så ligger man helt ude foran herude. Vi ligger foroverbøjet, det hele det er rart. Fordi når jeg så kommer op igen, så kan jeg jo bare gøre sådan her. Ikke? Det er jo ikke en to-steps øvelse. Godt, du prøver lige at komme ned igen. Så kører du lige skuldrene tilbage. Godt tilbage. Ja, nemlig. Al vægten om på centreret, så langt om må det bagerste knæ som muligt. Det kan ikke blive ved med at bære. Jeg synes, du snyder ned på gulvet. Det må man ikke. Op med benet, så lige kommer lidt over. Ja, sådan der. Ikke? Når man kommer op derfra, så kører man op i en bevægelse. Og så kører man ned igen, man holder ikke pausestoppen. Ikke? Og det vil sige, kan man stoppe lige før gulvet, og stoppe lige før man strækker benet, så har vi stadigvæk spænding på låret. Ikke? Lige ned, lige op. Jeg kunne godt have kørt knæet ud, men det giver ikke, det sidste her, det giver ingenting. Det næste vi kan, det er jo så, at vi kan flytte det bagerste ben. Ja. Det kan vi jo flytte hen foran. Og så kan vi gøre det igen. Ja. Ikke? Nu er der ikke så langt over til Belinda, men ellers så kunne man have gået sådan en tur. Ja. Walking lunges fungerer rigtig godt, for den kan man bruge alle steder. Så når I skal herfra, lige på nær trappen, så kan I gå derud med walking lunges hele vejen. Jeg vil bare anbefale, at man ikke lige smadrer knækskallen ved at gå for langt ned, hvis der lige pludselig kommer en kant eller noget andet. Men sørg for, at man tager det lange skridt her, så man er i ubalance. Hele tiden handler det om at komme i ubalance. Man får benene strukket langt nok fra hinanden, kommer ned. Så er der mange, der laver den her, hvor de lige laver et mellemstep, og så træder frem. Det er altså at snyde. Man kommer fra den lange herme til den lange foran. Ned igen. Får et godt stræk i hoftebøjeren. Får strukket låret ud og kommer videre igen. Hvis I ikke har prøvet at lave dem før, så kan I regne med, at det går ondt at gå på WC i morgen. Det holder op igen. Ja, når man er færdig med at være på WC. Når du er færdig med at være på WC, så kommer du tanke om, skal jeg op igen? Okay. Det er klart, at man skal ikke gå ud og tage 500 meter med walking lunges lige i dag, hvis man ikke har prøvet det før. Men fordi man lige går rundt om hjørnet herude, det er okay. Ikke? Igen, progression. Her kan man progressere ved at ligesom gå længere, gå hurtigere, eller tage noget med. En vandflaske hver hånd, så har vi gjort noget. Ikke? Tager man en rygsæk på tasken, vi starter med børnenes rygsæk, og til sidst så er vandretasken med på de 30 kilo, jamen så har vi hele tiden progression. Ikke? Så kan vi altid gøre det sjovere undervejs, vi kan hoppe lidt undervejs eller andet, ikke? Men gør det som progression. Ikke? På et tidspunkt kan man selvfølgelig ikke gøre det mere, end man kan. Det er klart, fra nulpunktet op til tasken med de 30 kilo, der er altså lige nogle måneder, hvis man ikke vil have skader undervejs. Mm-hmm. Tak for hjælpen. Proteiner hænger ret. Ja. Vores fitnesshal herude, den bliver færdig 1. januar, og Lars LC, han kommer og underviser 2 gange, men det kan I se på som januars plakat. Fedt. Han er også cool. Proteiner hænger jo sammen med træning, da vi søger på at finde de rigtige proteiner til det arbejde, vi nu lige har udført, og er blevet glade for, og blevet lykkelige af, at vi har fået alle de her endorfiner. Nu vil vi være gode, nu skal vi dele med også noget nede i mavesæk. Proteiner.
Vi vil gerne have dem her. Det husker I bare lige til næste uge. Det her, det er... Og der står ikke vaseline eller vanilje nederst. Der er ikke nogen af de to, der virker. Det her, det er de essentielle aminosyrer, som vi har brug for. Aminosyrer er det, proteiner bliver lavet af. Vi behøver ikke kunne huske navnene, men på mange proteinpulver og ting og sager, så vil nogle af de her navne her til, indgå. Dem her kan vi ikke selv producere i kroppen. Det vil sige, at vi er nødt til at have dem udefra. Hvis vi bare har forbrændt dem på, at vi ikke går og spiser noget, og vi godt nok har spist noget protein, men ikke spiser noget ellers løbende den dag, så bliver de bare brugt til sukker i stedet for. Så kan vi ikke genbruge dem. Så er de brugt. Så derfor vil vi gerne have dem tilføjet så ofte som muligt. Særligt når vi træner stærkt og meget. Det er ikke alle plantebaserede proteinprodukter, der ligesom kan levere de her ting her. Så derfor vil man ofte gå efter kødprodukterne, mælkeprodukterne og æg og fisk. Da de indeholder en stor del af alle sammen. Det gør det bare nemmere. Det er ikke sagt, at man ikke kan træne som vegetar eller veganer. Det gør det bare nemmere. Og fordi man har 1, 2, 4 kødfrie dage, så skal man også nok komme igennem. Men indimellem er man nødt til at sørge for, at der er en stor mængde af dem, der står på listen her. Ikke at I behøver at gå ud og kigge på fødevaren, hvad det er for noget. Det står ikke på fødevaren, men det vil stå på specielle fødevarer inden for kosttilskudsverdenen. Hvad der er i. Der kommer selvfølgelig et lille hint. Man kan selvfølgelig bruge de her proteinshakes og proteinbars. Så vil en stor del af dem her være til stede i en god kvalitet. Nogle bedre end andre i forhold til, hvor dyrt den mærke man køber. Men generelt vil de fleste af de her, vi mangler, være til stede. Hvis I nogensinde er faldet over de her 4 bogstaver her, så er det igen nogen fra den liste herovre, som er meget koncentreret. Man bruger det ved, at man putter det i sin drikkedunk. De smager som regel sødt, fordi de har puttet noget sødt sammen med. Det her det er det vigtigste, som kroppen har brug for. Så når man træner, så er det her et af de kosttilskud, der er mest evidens bagved virker. Det var et lille tip. BCAA. Det er til at huske. Det er et produkt, man køber i Bodylab eller andet steder. Det kan man bruge. Ikke fordi man bare lige er ude at træne en gang i ugen. Der giver det ikke så meget mening. Men skulle man nu have lyst til at styrketræne og lige skal bruge det sidste kraft, så kan det her være med til at hjælpe jer på vej. Så er der pre-workout pulver, som nogen drikker råt, og nogen putter det i vand. Det er et lille opkvikkende pulver, som er lovligt, som ligesom kan være med til ligesom at stimulere, at nu er man i gang. Ja, det er et lille kickback i for nogen. Det er klart, at når man nybegynder i det, så skal man jo ikke starte med at tage den dosis, der står på pakken, som er det, som de andre plejer at tage. Man kan godt lige starte lidt mindre ud. Ikke at det er skadeligt at tage den samme dosis. Du får bare ikke det fulde udnytte ud af det. Koffein, det har vi jo snakket lidt om. I træningstilfælde, der giver det selvfølgelig mening, og der er god evidens for, at man bruger sin koffeinkvote der. Det er her, vi vil gerne vil være eksplosive. Det er her, vi gerne vil have fuld kraft fra musklerne. Og man tager det som kaffe, tager det som energidrik, tager det som koffeinpiller eller andet. For mig underordnet. Der er en evidens på, at det kan være fremmende. Hold jer inden for grænsen. Jeg kan ikke lige give jer grænsen for det individuelt. Kreatin er det næste produkt, som vi ved også virker. Kreatin er også et pulver, som I igen også bare kan blande i jeres vand. Eller spise som, de findes også som vingummier. Skidesmart. Kreatin har dog den udlempe, at kroppen selv danner det i forvejen. Så tilføjer vi det, så holder kroppen op med at lave det. Så på et tidspunkt så udligner det sig. Så er man altså nødt til at holde en pause for at generere sit eget igen, for så at køre ind i en periode igen. Meget nørdet, jeg ved det. Men det kan godt være, at du kommer levende igennem det her de første 6-8 uger uden problemer. Derefter kan det godt være en fordel, at man holder en pause og starter forfra igen. Elektrolytter kommer til at høre mig snakke meget omkring generelt.
Det er kropssalte, som vi har brug for indimellem, hvis vi har svedt meget, hvis vi har været i forskellige temperaturer, vi har forskellige ubalancer i vores fødevareindtag eller andet, så kan vi bruge elektrolytterne til ligesom at holde kroppen i gang. Det kan være opkvikkende, og det kan sørge for, at man slipper for sin hovedpine. Det kan hjælpe med, at man ikke bliver dehydreret, osv. Men ved du hvad, det var fordi, jeg træner sgu rigtig meget, og det gør jeg sgu hver dag. Jeg har aldrig taget noget af det der. Og jeg synes, det egentlig går rigtig fint alligevel. Ja, det kan også sagtens gå fint. Det er hjælpemidler til, hvis du synes, du er gået i stå i din progression. Så det kan godt være, at du kan løbe de samme 10 km i samme tempo. Det kan også være, at du kan løfte de samme 100 kilo i squat 15 gange. Men hvad nu, hvis jeg bad dig om at løfte 150 kilo? Men jeg tænker bare, hvis man er sådan, altså ny, altså hvis man vil tage sig, og man gerne vil starte på motion, ikke? Ja. Altså, så skal man jo ikke lige tænke på alt det der. Så behøver man ikke at tænke på alt det der. Nej, det gør man ikke. Altså, fordi der tænker jeg, der bliver man sgu da mere forvirret, altså forvirret end godt er. Hvis, altså, der er jo nogle her, der ikke gør så meget, men måske skal til det i forhold til, at de gerne vil have et vægttab. Og der tænker jeg da bare, at det er meget, man så også skal sætte sig ind i det der, for eksempel. Det behøver du ikke, fordi du er i motionscenter en time, og løfter måske 5 kilo til at starte. Nemlig. Altså, Nemlig. det er bare, så vi får det Nemlig. rigtigt direkt. Altså, man kan jo sagtens tage sig, dyrke motion og få styrke, ved ikke at behøve at tage alt det der, tænker jeg bare. Enig. Enig. Det er, når det begynder at blive nørdet, og din progression går i stå, og du føler, at du mangler noget. Det er også lige så meget for at give en generel viden om, ud af de 1000 ting, som du bliver anbefalet hen i træningscenteret, hvad giver overhovedet mening at bruge og tage hensyn til og tage stilling til. Okay. Så godt, du lige markerer op. Det synes jeg. Ja, for jeg vil egentlig tro, måske, at det var bedre, at man, når du har de snakker med os, du egentlig fandt ud af, hvad behov folk havde for motionen, og hvor langt de var i deres motion, og så ligesom rådgav på den måde i forhold til, at så kan det være, at du har brug for det, hvis du synes, det er gået i stå, eller hvis du skal til at starte op på noget styrketræning, så skal du bare skide på alt det der, men start med at tage 2 kilo, eller 3 kilo, eller 5 kilo, bare de folk begynder at komme afsted. Altså det er bare sådan, jeg tænker i det. Nemlig. Og vi er slet ikke uenige der. Det eneste er bare her, nu har jeg oplyst dig omkring, hvad er det eneste, du bør at høre efter, hvis folk de begynder at snakke om noget, at du står ude i centret og siger, jeg vil ønske, at jeg lige kunne løfte lidt mere. Godt. Har du været hele repertoiret igennem de muligheder, du har på din kost, på din kosttilskud, på din søvn, på dit stressniveau? Godt. Så kan vi prøve at kigge på tilskud. Okay. Godt indlæg. Timing af træning betyder også noget. Jeg er jo særlig fan af HIIT-træning. Høj intens intervaltræning. Altså, hvor man får pulsen op, man bevæger sig ret hurtigt, holder en kort pause og bevæger sig hurtigt igen. Et lille pro-tip der, det er sådan nogle apps som den her, i hvert fald den jeg vælger at bruge, er super god til at være din personlige træner. Den fortæller dig ikke, hvad du skal lave. Den fortæller dig, hvornår du skal lave noget, og hvornår du skal holde pause. Alt efter, hvordan I sætter den op selvfølgelig. Den kommer selvfølgelig med noget præfabrikeret. Men alt efter, hvordan man sætter den op, så er det meget rart, at den siger, prøv nu lige at lave de der lunges igen nu. Godt. Nu skal du stoppe med at lave dem. Stå lige stille i 20 sekunder, og så lave dem lige igen. Inden for det program, man har sat op. Det er sgu da smart. Når man nu alligevel sidder med sin telefon og sidder og scroller, og så siger den, nu skal du lave noget igen. Okay. Ja. Nej. Det er skidesmart. Særligt hvis man skal stå i 2 minutter og 35 sekunder og stå og vente. Hvor lang tid er det nu? Nu må jeg komme i gang igen. Ikke? Lige pludselig er der en, der snakker til en, og så har man glemt det, så er det gået 10 minutter. Timer, det spiller for dem, der gerne vil nørde i det. Nej. 5 er frisk. Jeg skal bruge 1 deltager. Det bliver ikke vildt og voldsomt. Er du klar igen? Udmærket. Jeg skal lige se, hvad. Spørgsmål til dig? Squats. Godt. Så skal vi lige, der er jo lige der er som vanligt altid en lille twist. Og nu har du jo valgt. Jeg har noget med til dig. Ja. Det er jo fordelen ved at komme herop.
Det ser ikke så lækkert ud, som det, du havde med sidst. Nej, men nu vil jeg ikke røre ved den, så du må gerne pakke den op. Det er jul. Det er jul. Nej, den er fin. Den er fin. Må jeg røre ved den? Ja, du må få den. Altså, okay. Må jeg spise den? Det er dit valg. Du har til- og frafald, ikke? Der er jeg rimelig hurtig. Altså, den er hjemmebagt af bageren, så ja. Men du har jo sagt, du vil lave squats, jo. Ja. Ja, nu skal vi finde ud af, hvor mange squats du skal lave for at spise den der. Og det vil vi slet ikke vide, tror jeg. Jeg vil gøre det imens. Nu er jeg halvvejs. Så vi mangler jo 100 squats, Er det rigtigt? og du må også tage 65 armbøjninger i stedet for, hvis du vil. 65 armbøjninger. Det er jo uden vægt. Ja, det er det jo ikke med mig. Man kan sige, ja. Og vi er jo enige om, altså man må jo stå ligesom man vil med benene. Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Det har jeg faktisk ikke tænkt over. Ja, jeg er fuldstændig ligeglad, fordi når du ikke har vægt på, så i større grad, altså 300-500 kilo, så er det ligegyldigt, hvordan benene lige præcis står lige der. Men nu skal vi jo sørge for, at vi får så lang en range of motion, og der var et nyt ord, en lang bevægebane som overhovedet muligt. Det vil sige, at vi vil gerne ned og sidde på gulvet. Ikke? Vi vil gerne ned og sidde hernede. Det må man ikke gå over under 90 grader, har jeg hørt. Det må man gerne. Nå. Hvordan vil du komme herned og skide? Kom nu lige her, vejen i. Ikke? Hvorfor sidder du så sammenkrøllet? Tilbage med ryggen. Om at sidde, så du er ved at falde. Ikke? Så man kan sætte en finger under fødderne. Ikke? Det var 1. Ikke? Og 2. Ikke? Og igen, vi behøver ikke helt op og låse benene. Vi skal bare ned. Vi har ikke noget vægt med. Ikke? Det var 95. Så mangler bare 5. Er det vigtigt, at tæerne stikker lige fremad? Fuldstændig ligegyldigt. For det er noget nemmere, hvis man gør sådan her. Ja. Hvis man har mine benstillinger åbenbart. Og så gør du det i forhold til din mobilitet. Jeg vil langt hellere have, at du har din vægt om på hælen, og kommer godt tilbage og kommer helt ned, end at du bare står her og tænker, nej, her. Og så, jeg kan ikke komme længere. Ikke? Jeg står korrekt, men jeg kan ikke komme længere. Ikke? Det giver jo ingen idé i, at jeg kun squatter heroppe. Ikke? Så kan jeg godt lave 100. Ikke? Så vil jeg da hellere lige sprede benene bare en lille smule, så jeg kan komme til, og så kunne komme herned og sidde. Og ikke sidde her, ikke køre benene op, og så rejse sig op. Det er jo en anden øvelse. Ikke? Det var 100. Det var godt. Han kunne også have taget armbøjninger. Det var han sikkert stærk i. Så har det kun taget 65. Hvorfor giver det mening? Men prøv at han kunne også have gjort noget andet, fordi så kunne han også sige, at nu har jeg fået en småkage lige her i formiddag, så når jeg nu skal til frokost, så tænker jeg, Rane, så tager du ikke lige så meget, eller så tager du lige et stykke rugbrød mindre, eller du lad være med at tage så meget pålæg. Altså sådan kan du også definere det. Det er sort, det er for sort det der for at forstå for, altså... Nej, men det er en god lige at tænke over, hvor meget energi der egentlig skal bruges for næsten ingenting. Jo, men den energi kan du også bare sige, jamen det skal jeg lige væk, hvis jeg så ikke lige tager det samme. Men han siger jo heller ikke, du skal gøre det. Han kommer bare med nogle inputs til, hvad der kan ske. Jo, men hvis du gerne vil tage, når du har, så er det jo sgu også lidt vildt at sidde og tænke, okay, jeg spiser én småkage, når det er jul, og så skal jeg ud og lave 100 squats. Det er i hvert fald nemmere at hoppe over den småkage, det kan jeg sige. Det er jo ikke så meget for den første. Det er, når du kommer i gang nummer 10 og tænker, puha, nu synes jeg godt nok lige, at hvad havde det egentlig svaret til? Det er egentlig bare en refleksionsøvelse, ikke? For det er jo ikke meningen, man skal gå ud og tænke, okay, nu har jeg spist en vingummi, nu tager jeg 20 squats, for ellers må jeg ikke spise den. Så bliver man spiseforstyrret. Ikke? Det er jo ikke det, der er meningen, men det er mere for at få et forhold til, hvor meget energi er der i sådan en forarbejdet fødevare som det her. Nu ser jeg forarbejdet selv med mig selv, der har lavet den, ikke? Men det er fordi, der er nogle forarbejdet fødevare i. Fordi de her, det går ikke så godt uden at putte smør i. Og da halvdelen af det er smør, så en rigtig trælskage. Lad os sige sådan. Men sådan er det jo. Fordi man kan sige, der er 60 kalorier i den der vaniljekrans. Den der kæmpe vaniljekrans, du lige slugt. Så man kan sige, 10 minutters aktivitet vil det svare til. Og det er jo så også derfor, at armbøjninger, der er lidt færre, end der er på squatsen. For squatsen kan man lave ret hurtigt. Men fordi man stadigvæk er i fysisk aktivitet i den tid, man nu laver en armbøjning, så kan man lave lidt færre. Så du siger, det er lige meget, hvilken aktivitet man laver. Ja. Det er tid, man laver den. Ja, og man ikke står og holder pause. Det giver dig mere, når jeg løfter hele kroppen med benene, med en større muskel og hele kroppen op og ned, som kun løfter noget af den med armen.
Ja, det kan man sige. Men der er altså også mange muskler, der er i brug for at holde din stabilitet, når du ligger nede i planken. Men vi er enige om, men her er det tempoet, du kan gøre det i. Jeg nægter at tro, du kan lave 100 armbøjninger på samme tid, som du kan lave 100 squats. Jeg nægter at vise dig. Du vil altså ikke afgøre det i dag. Ja, det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Men hvis man så omregner det til rask gang, hvad vil det så svare? Det er 10 minutter så, eller hvad? Hvis du skal, til gengæld, hvis du bare skal gå en tur. Nej. Rask gang. Ja. Så kan man sige, så vi har et regneark, som arbejder med det, der hedder METS. Hvor meget energi bruger du per enhed energi? Ikke? Hvis man løber 10 km, så siger man, så ligger man mellem 9 og 11 gange kontra det at sidde i sofaen. Altså så meget mere energi bruger du på det. Her der arbejder vi med squat og armbøjninger. Der ligger vi i stedet mellem 6 og 11. Alt efter hvor meget vi er med. Ikke? Det er klart, at hvis man kun bruger 6 gange mere energi ved at lave armbøjning, så kan man sige, at ved restgang, der bruger vi typisk 4,5. Restgang, vel og mærke. Ikke? Så det er stadigvæk mere energi i at lave en armbøjning, end der er i at gå. Også fordi vi er vant til at gå. Der er nogen, der har fortalt mig, at hvis du skal bevæge dig i 5 km Ja. strækning, så er det jo ikke lige meget, om du går eller løber. Du forbrænder det samme, inden du er tilbage. Det tager bare længere tid at gå. Hvad siger du til det, Ulla? Man kan sige, ja, der skal du ind og kalkulere på de 9 gange energi, du bruger på løbeturen, kontra, altså den tid, du bruger, kontra de, lad os sige, 4,5 energi, du bruger. Så man kan sige, går du dobbelt så lang tid, og når samme kilometer, eller den samme tid, så har du brugt lige meget energi. Det er vi enige om. Man løber dobbelt så hurtigt, som man går. Nej. Okay. Så du bruger bare halvt så lang tid på at træne. Okay. Det er klart. Der er selvfølgelig det der arbejder bare, at i forhold til den pulsbærende element i det, i at have en udvikling på sit hjertekarsystem. Der er selvfølgelig en forskel. Men rent forbrændingsmæssigt, kaloriemæssigt, der vil det give det samme, om du løber en time eller går 2 timer. Cirka. Ikke slå mig ihjel for minutter. Cykling er et rigtig godt sted, ikke? Men tilbage til det oprindelige hit-træning. Brug en timer, hvis I godt kan lide sådan noget træning. Tabata-træning, hit-træning generelt. Ikke? Tabata er rigtig godt på en spændingscykel. Undskyld, så det var bær at cykle end at gå? Det kommer lidt an på, hvad du vil. Cykling er i forhold til, hvis man laver en Tabata-øvelse, så er det rigtig godt at sidde på en spændingscykel, fordi den kan stoppe her nu. Man skal ikke lige holde balancen og alt muligt, og så give den gas igen med det samme igen. Hvor hvis man laver nogle andre øvelser, altså man kan godt stå og løbe på stedet og så videre, så stå og stoppe i 10 sekunder. Men hvad med almindelig cykling? Jeg tror, det er lige så meget det. Altså, ja, kontra at gå. Det er helt almindeligt at tage ud og cykle op mod at gå og løbe. Det bliver for firkantet at sætte det op til, hvad er bedst. Jeg vil hellere sige, hvad vil du helst lave, som kan få dig ud af døren? Nej. Fordi ligegyldigt om du går, løber eller cykler, så er målet, at 1, vi kommer afsted. Det er nummer 1. 2, vi får oplevelsen af, at det kunne vi godt. Nej, det er det vigtigste. Vi får de her endorfiner, så vi synes, det også var rart. Det næste er... Det han spørger om, er det bedre for ham at cykle på arbejde, end at gå på arbejde? Lige præcis. Ja, godt oversat, Lasse. Hvor mange kilometer har du? 2,5. Hvad er bedst? Jeg vil ikke tage beslutningen for dig. Problemet er, jeg går hver morgen. Ja. Og jeg ved sådan set godt, at jeg skulle gå en afgangsturer. Men det giver jeg ikke. Ja. Men det er så lige så godt at tage en cykeltur om aftenen, end at gå en tur om aftenen. Ja. Det er i hvert fald meget bedre på en cykeltur, som det der kød. Ja, det er godt. Og det er hele pointen der, Stig. Det er hele pointen. Det er, du skal gøre det, der giver mening for, at du kommer afsted og gør det. Ikke? Det bliver nørdet i en uge, hvor der er 168 timer at stå og arbejde på, om de der 10 minutter, det går, tager at gå herhen, er det, der kommer til at være afgørende for, om du har brugt den her vaniljekrans eller ej. Ikke? Men kan du komme afsted hver eneste dag, så kan vi jo se, det kommer vi til lige om lidt, så kan vi se, hvad har der konsekvens. Fordi vaneændringerne, det er ligesom du er inde på her, Stig. Hvis jeg ikke kommer afsted, eller hvis jeg ikke gør det, så får jeg heller ikke noget resultat. Så kommer jeg jo ikke fremad. Så hvordan kan vi få de her vaneændringer ind et sted, hvor vi måske ikke lige har tænkt det? Så her er en udfordring til jer.
Det er jo så til alle sammen. Vi behøver ikke komme herop for at lave den. Lave en øvelse hver gang du børster tænder. Det kræver ikke, at man går væk. Man skal jo alligevel være derude, og man har taget sig tiden til at gå ud og børste tænder. Okay? Det kunne for eksempel være 5 squats. Nu har vi jo lige prøvet at lave dem. 5 squats, det tager ikke 10 minutter. Hun kan endda lave dem, mens hun børster tænderne. Det er ret godt klaret. Altså, det må være, det er en kvindeting. Jeg kan ikke i hvert fald. Altid gøre det samtidig. 5 morgen, 5 aften. Det må give noget. Vi kan også tage nogle armbøjninger. Altså, hvis jeg var lidt varm, så kunne jeg godt vise dig, at man kunne gøre det med en arm. Men om et halvt år, ja. Fordi det er netop det, der giver mening, ikke? Fordi vi kan godt lave nogle maveøvelser. Der kan vi også lægge og børste tænder, mens benene de kører lidt. Pointen her er, at man gør det i det tidsrum, hvor man lige har sat sig for. Jeg skal jo alligevel lave noget andet, end det, jeg havde lavet lige før. Nej. Så fordi jeg lige står og børster, og lige tager 3 af dem her, eller 5 for den sags skyld. Hvad giver det? 3.600 squats om året. Bang, lige inde på kontoen. Det er mange træninger, vi sparede der. Jeg har selvfølgelig rundet rundt. Jeg kan ikke lave en armbøjning. Men nu snakkede man jo lidt om de her negative træning. Nu bliver jeg jo nødt til at lave noget. Negativ træning handler om den ene fase af bevægelsen. Det vil sige, nu laver jeg en negativ armbøjning. Jeg kommer herfra, og så kommer jeg bare ned. Det er negativ træning. Så kan jeg jo kravle op igen. Så kan jeg starte forfra i min planke og lægge mig ned. Så har jeg lavet 2. Det er den måde, man lærer at lave armbøjninger på. Fordi hvis man lægger sig hernede og så siger, jeg kan ikke komme op. Så er man ikke klar til at lave en positiv armbøjning. Så vil vi lave de her negative armbøjninger, hvor man sørger for, at det er brystet, der kommer først ned. Kvinder beklager det, det bliver lidt nemt for jer. Okay. Men det er en fordel at komme ned med brystet først. Det må ikke være hoften. Så vi skal ikke have sådan en armbøjning, der ser sådan her ud. Yay, jeg kom ned. Okay. Det er jo ikke pointen. Pointen er, at man kan stå her og køre ned med bryst først, og så lægge hoften ned. Kravle op igen. Jeg kan godt lide at køre med tommelfingrene fremad. Hvis jeg lægger mærke til, så kører mine albuer den vej. I må selvfølgelig også køre den standard, og jeg kører den brede. Hvor man kører tommelfingrene mod hinanden og kører ned. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg kan bare bedre lide den anden øvelse. Da den er mere tricepsbaseret. Nørdet. Men kan man ikke lave armbøjninger endnu, så arbejder man med negativ træning. Kan man ikke lave pull-ups, så arbejder man med den anden vej. Man kravler op og lader sig falde ned i et langsomt tempo. Til at starte med, så siger det. Efterhånden så kan man gøre det stille og roligt. Jo mere koncentreret man kan gøre det, jo langsommere man kan gøre det, jo mere aktiverer du musklen og nervebanen, så vi får en god kontakt fra muskel til hjerne. Det vil sige, har du først gjort det 1000 gange tidligere i livet, så går der 5 minutter, så kan kroppen huske det igen. Der er problemet så bare lige, det er der, man risikerer at lave for mange skader. Fordi at muskelkontakten er der, men senere led er altså ikke klar. De er først klar 6-8 måneder senere. Så hvis man oplever skader lige når man går i gang med at træne, så er det fordi, at man tidligere har trænet og går for hurtigt i gang. Musklerne bliver hurtigt opbygget, det vil sige, de er hurtigt klar. 14 dage, så kan de en hel masse. Men det kan senere led altså ikke. Nå, nok om træning. Hvad driver motivationen? Hvad hedder det? Vandændring. Motivation. Nu skal jeg nok gå i gang. Jeg skal nok. Konkurrence. Yes, det er 1. januar. Nu skal vi have en konkurrence. Ikke? Jeg skal vinde over. Ikke? Alle kender den her, ikke? Den er super aktuel lige at køre med. Nu skal jeg lige noget. Ikke? Det er kun lige en periode. Jeg kan godt lide flid, dedikation, tvang. Ja, jeg skal nok. Hey, jeg er opdraget til, det skal man nok. Ja. Man kan også lægge sig en strategi. Jeg kan godt høre, hvor jeg vil hen af, ikke? Jeg starter på mandag. Den har vi hørt før, ikke? Jeg starter 1. januar. Og så videre. Jeg
kan også lægge en anden strategi. Jeg kan jo starte med at være forberedt. Lægge mit tøj frem. Løbeskoene er købt, de er pakket ud. Jeg har prøvet at have dem på. Snørbåndene virker. Og så videre. Nu er jeg klar til det, når nu jeg har lagt min plan for, hvornår jeg vil gøre det. Fordi man kan også starte lige nu. I stedet for på mandag. Der er faktisk lang tid til mandag. Jeg vil jo gerne gå mine 20 meter. Der er 10 meter nede i enden dernede. Og tilbage igen, så har jeg gjort det. Jeg vil også gøre det igen kl. 10, når jeg skal ud til vasken og have en bolle. Det er pludselig ser I tosset ud alle sammen, fordi... Men ved du hvad? I sidste ende, så kan vi jo rejse armene og sige, jeg gjorde det. Det gjorde fru Jensen, der sidder derovre, ikke? Jeg gjorde det. Jeg træffede valg om at gøre det. Husk at rose sig selv. Ligegyldigt hvor banalt det bliver. Hjernen kan godt lide ros og belønning. Sig det til dig selv. Og på sigt, sig det foran andre. Jo mere højt I kan sige det, jo bedre. Ikke at I skal råbe det, men at man kan sige det, så andre har en mulighed for eventuelt at høre det, ligegyldigt om de vil høre det eller ej. Så betyder det bare rigtig meget for jeres system. Ja tak. Der findes rigtig mange mennesker, som pleaser rigtig mange andre, i stedet for sig selv. Så når vi glemmer os selv, og ikke faktisk sagt ja nok til os selv, så går vi på kompromis med os selv. Så ødelægger vi vores kapacitet, vi bliver stresset, og vi får en uretfærdig fordeling mellem, hvad vi giver og hvad vi får. Fordi hvor er vores egenomsorg i sådan et spil? Jeg synes, det er rart at give til børn. Jeg synes, det er rart, at jeg bare lige kan købe og hjælpe dem derude osv. Ja, det er også fint i perioder, men hvornår får man sagt ja tak til sig selv, og nej tak til de andre? Og hvordan vil du sige ja til dig selv? Det er jo så også det næste. Ikke? Hvordan får vi sagt ja til os selv? Og hvordan får vi sagt nej til andre? Ikke? Der er rigtig mange, der bøvler med de 2 sætninger. Flot stadig. Hvordan siger du ja til dig selv i dag? Og hvem vil du sige nej til efter i dag? Det handler ikke om, at du aldrig nogensinde vil hjælpe nogen igen. Det handler om, at du begynder at sortere lidt i det. Hvad giver dig noget? Og hvornår begynder det at blive en belastning? Hvornår begynder det at have nogle konsekvenser for din egen valg? Og den kapacitet, du har. Hvornår begynder du at handle på den kapacitet, du så mister? Ved at komme til at sidde og overspise og sidde og komme til at være inaktiv. Fordi du ikke har kapacitet tilbage i kroppen. Du har brugt den på at hjælpe andre. Der var ikke flere på den der. Så jeg kunne godt tænke mig, at man prøvede bare 1 ud af 10 gange næste stykke tid, at sige ja tak til sig selv. Få sagt ja til massagen. Få sagt ja tak til en pause. Fra børn og mand og kone og kollegaer eller andet. I dag er det mig-tid. Gå på café alene. Gå ud og fiskespag, eller gå på 7. nede på Alsik, eller 17. eller hvad nu her. Gør noget andet, som bare for jer. Og så få sagt nej til andre. Altså sige, jeg kunne godt hjælpe dig. Men nej tak i dag. Jeg har andre planer. Jeg kan godt se, at det er en svær situation, du sidder i. Men jeg har ikke kapacitet til at hjælpe dig i dag. Har du andre, du kan spørge? Man vælger selv, hvordan man formulerer det. Nå, vi skal lige lidt hurtigt igennem nogle myter. Sukker feder og gør børn ustyrlige. Nu ikke for meget slik til det der børn der. De kommer til at være på væggen alle vegne. Rolig nu med alle slik der. De farer jo rundt lige om lidt. Jeg kan ikke styre dem. Falsk. Det trykker vi lige ned i jorden. Det er omgivelserne, der gør forskellen. Når forældrene begynder at blive hyppet omkring det, situationen bliver meget hyggelig.
bliver meget anderledes. Det er det, der gør, at børnene bliver ustyrlige. Det er ikke sukkerpåvirkningen direkte. Det er omgivelserne, og hvordan I agerer som rollemodel. Hvis I hver gang begynder at løbe efter børnene, når de har fået sukker, fordi I tænker, så sæt dig ordentligt. Så bliver det jo meget sjovt. Tænk over det. At der ikke er noget videnskab, der siger, at man bliver meget aktiv af at spise meget sukker. Hvis jeg spiser sukker, inden jeg skal sove, så kan jeg ikke sove. Så det passer måske heller ikke. Der kan jo være noget omkring dine tankemøller, eller hvad du tænker omkring situationen, eller hvad du har oplevet tidligere, der sker, hvis du spiser sådan noget. Jeg kan ikke lige forklare lige dit tilfælde lige her. Fordi man kan sige, så kan man sige, jeg kunne da godt tage den modsatte. Hvis jeg får fredagsnoller sammen med børn, så falder jeg i søvn. Nå, det var den Disney Show. Så må jeg sige, hver især er det jo subjektivt. Hvordan føler vi, det gør ved os? Men vi kan ikke... Men man kan ikke sætte en direkte finger på, at det er sukkeret, der gør, at børnene bliver ustyrlige til sådan en kom sammen. Fedt, fede og er usundt. Det har vi jo dikteret en del her undervejs. Jeg vil gerne have, at I spiser noget fedt, så ergo, så kan det jo ikke være usundt. Det hele. Men der er noget, der er mere sundt end andet, det er klart. Jeg vil gerne have jer væk fra meget af det mættede fedt, og over på meget mere af det umættede. Nej. Selvfølgelig federe det, hvis man får alt for mange af de her småkager. Fordi kaloriemængden simpelthen bliver for stor. Det bliver for nemt at spise meget af det, og det er i meget af de forarbejdede fødevarer, vi får. Så er der, hvis I kender ordet superfødevarer, alle mulige mærkelige bær og rodfrugter og alt muligt andet. Der er jo ikke nogen, der decideret direkte kan påvirkes, at de er det eneste, man kan leve af, så går det helt godt. Der er nogen, der virker bedre end andre. Der er nogen, der giver nogle kvaliteter mere end andre. Men man kan sige, at det lille gram, man kan spise af de forskellige ting, det er ikke det, der rykker den store verdensforskel. Fordi der er alt for meget andet grammel, vi spiser. Så der kan godt være noget omkring det. Så det vil sige, at den er delvis sand. Man skal bare ikke gå ud og håbe på, at men det er kun lige persilleroden, der virker. Hvis du udskifter den der vaniljekrans med blåbær, så skal du ikke lave 100 spot. Så er vi et andet sted, det er vi enige om. Udtrykket, jeg kan ikke tabe mig. Man kan sige, det er delvis sandt, fordi man kan sige, hvis man har den indstilling, at jeg kan ikke, jeg vil ikke, og man ikke vil gøre ændringen, så kommer det heller ikke til at ske. Alle kan tabe sig. De kan bare komme 7 meter under jorden. Spøj til side. Alle kan tabe sig med den rigtige strategi, og med den rigtige indgangsvinkel til det, og med den rigtige hjælp. Man skal bare drikke sig tynd. Væskekur. Det er altid noget godt. Jeg vil ikke anbefale at drikke så meget væske på en dag, da man når at dehydrere. Mere end når at få noget ud af den væske, man når at drikke der. Det er ikke nogen fordel at drikke store mængder vand dagligt. Ligegyldigt om det er vand, sodavand, kaffe eller andet. Så meget kan kroppen ikke håndtere, da vi skyller alle vores næringsstoffer ud af kroppen. Kalorier indtaget efter kl. 18 føder. Delvis sandt. Men det er jo selvfølgelig, at efter kl. 18 har man tendens til at spise på manglende overskud, manglende energi, eller fordi man bare synes, det skal være hyggeligt eller lækkert. Og man har en tendens til at få spist for meget. Men rent biologisk er der ikke noget galt i at spise efter kl. 18, hvis man spiser den mængde, der passer med ens kaloriebehov. Æg og kolesterol får vi også bandet i os rigtig ofte hister her. Det er korrekt, der er kolesterol i æg. Man kan sige, børneforstået, så er der også en antikolesterol i æg. Cirka 1-1 forhold. Så det er fuldstændig ligegyldigt. Der er rigtig mange andre gode ting i ægget, som vi har brug for. Anbefalingen lige nu hedder cirka 4 æg i ugen. Generelt. Så der er ikke noget galt i at spise æg.
Om det så er set fra et bæredygtigt standpunkt, eller set fra et sundhedstilstand, det må vi så lige argumentere for og imod. Men kolesterolproblemer fører ikke til, at man ikke må spise æg. Punktum. Fastekur, det ved jeg jo, I er eksperter i her. Nogle siger, at de er usunde. De virker for rigtig mange mennesker. Hvorfor virker de? Det er jo så lige det, der er spændende. De virker, fordi at man har færre timer, hvor man tænker eller reagerer på at spise mad. Derfor virker de. De er ikke usunde, når man gør det over perioder, og man sørger for, at man ikke spiser ingenting. Nu i forhold til fasting, nu, jeg har gjort det et stykke tid, hvor jeg først spiser til middag heroppe. Ja. Og så er jeg gået lidt tilbage igen nu her, hvor jeg engang imellem spiser noget, men ellers ikke. Men jeg synes bare, når man oplever den her med, at man ikke er lige så træt, er det rent ud bare blodsukker. Altså det med, at du ikke påvirker dit blodsukker i den tid, hvor du ikke spiser, der laver den fornemmelse, eller er der noget i? Der er noget omkring blodsukkerpåvirkning og så videre i forhold til fast og så videre. Man kan sige, grundlæggende kan man sige, jo tidligere du starter med at spise på din fastetid, altså i din fastetid, hvor du har den spisetid, du har, så er det bedre at spise fra morgenstunden af og slut sidst på eftermiddagen, end det er at starte til middag og så spise til aften. Og det er det grundet, at de fleste af os, medmindre man er sygeplejerske og arbejder fra kl. 23.06, så arbejder de fleste mennesker fra kl. 8 til 16-ish. Det er der, vi er aktive. Det er der, vi har brug for maden. Så kan vi godt undvære den der, hvor vi alligevel bare sidder inde foran fjernsynet og sidder og kugelure. Så det er den eneste evidens, jeg har kunne finde, som er en forskel på fastekurene, om man gør det ene eller det andet. Der er ikke noget usundt ved fastekuren. Den virker for rigtig mange mennesker, den virker ikke for alle. Det skal man lige huske. Og den skal også gribes rigtig an i forhold til, hvordan man får det timet i det her tilfælde 8 timer, man vælger at gøre det. Man kan også vælge at køre den her 5-2-kur, som nogen har kørt, hvor man har 2 dage, hvor man er nede og spiser næsten ingenting. Det er også okay, fordi det er enkelte stunder, hvor man gør det. Det er selvfølgelig ikke sådan en dag, hvor man så siger, nu hverken spiser jeg, og så træner jeg lige 6 timer i dag. Det er jo ikke meningen. Ikke? Fordi den renlige plan hedder, at så spiser man et sted mellem 500.000 kalorier på sådan en dag, hvor man faster. Altså bare lige for at få en lille smule. Ikke? Og så spiser man normalt de andre dage. Hele handler om et regnestykke. Ikke? Hvis vi siger, at vi skal have 14.000 kalorier på en uge, så skal vi finde ud af, hvordan kan vi spise dem. Hvis vi trækker 2 dage væk, godt, jamen så skal vi så dele den med 5 i stedet for. Så et stort regnestykke. Alle kurer virker, hvis man passer med at få de rigtige antal kalorier til det, man har behov for, og det, man laver. Vitaminer og mineraler. Løber vi lige igennem her. Jeg har kun taget det med, der giver mening. Multivitamin. Så er man bare home safe. Det er ikke en anbefaling. Det er heller ikke en skade. Men der er nogen, der tjener rigtig gode penge på det. Jeg får ikke noget ud af dem. Men så er man i hvert fald blevet dækket ind af sit grundbehov. Hvis man nu er typen, der spiser scheissemad, så har vi da i hvert fald fået reddet noget der. Til gengæld, så er der en klar anbefaling på vinterhalvåret på D-vitamin. På 10 mikrogram. Det er det samme, man anbefaler til børn fra 0 til 4 år. De får det bare helt året. Men anbefalingen generelt i vinterhalvåret, D-vitamin, der vi ikke bliver eksponeret så meget for sollys udenfor. Og ja. De skal ikke kombineres. Det er ikke meningen. Det her det er den rene anbefaling for D-vitamin. Ja, godt spørgsmål. Magnesium kan være en fordel for nogen. Anbefaling mellem 200-400 mg. Hvis man er meget aktiv, man lider lidt af uro i benene, søvnforstyrrelser osv., så er det her jo en del af vores elektrolytpakke, magnesium. Det kan også være med til at hjælpe en lille smule på, hvis man har lidt træ i mave, og man ikke synes, man skal have afføringsmidler, så er det stadigvæk i samme bane.
Det er klart, hvis man tager afføringsmidler af en eller anden grund, så skal man ikke også kombinere det med, at man tager magnesium. Så, der er altid et arbejde vej. Jern, det gælder på kvindesiden. De yngre kvinder. Nu har jeg taget den med i dag. Det er bare generelt. I en fødedygtig alder, der anbefaler vi altid kvinder at tage jerntilskud, medmindre de får store bøvl ved at tage det. Og man har prøvet de forskellige præparater, der er, så man ikke får forstoppelse. Når man har et stort blodtab, så er man nødt til at regenerere. Det kan også være, hvis der er nogen af jer, der er bloddonor, så kan det også være, at I er nødt til at tage det. Det gælder både mænd og kvinder. Det skal jeres blodprøvesvar selvfølgelig give jer et svar på. Calcium får vi jo typisk fra vores mælkeprodukter. Så hvis I ikke er mælkespisende, drikkende osv., så kan det godt være, at man har behov for et tilskud der, særligt også hvis man har en familiær osteoporose eller knogleskørhed i familien. Men generelt får vi alle sammen nok med den kost, den typiske dansker spiser. Men spiser man uden for normale rammer, så skal man være opmærksom på at få sit kalktilskud. Så er der også inden for nogle mennesker, der vil få en mangel af B12. Det kan også ske, hvis man er veganer eller vegetar, eller har mange kødfrie dage. Så kan man også risikere at komme i lav B12. Det kan vi igen kun se på en blodprøve, så det er igen noget, lægen skal være endnu. Men det er de mest gængse ting, som man kan komme i underskud af. Så ved jeg godt, man kan tage sig af zink og whatever. Selen og alt muligt andet. Det er meget specifikt, og det skal være, fordi der er et specifikt problem. Godt. Nu skal vi til afrund. Fordi nu er vi kommet igennem 3 foredrag her. Hvordan skal vi få ændret noget af det, sådan så det kollegialt bliver nemmere for jer at træffe de valg, og de valg, I har truffet, og være i det, når I også er herhen. Fordi det hjælper jo ikke noget, I står med det alene, hvis problemet for eksempel var herhen. Det kan jo være, at I har brug for noget sammenhold og noget støtte. Altså man taler omkring det, og så siger, jeg kunne godt have et problem her, eller jeg kunne godt have en udfordring her, eller jeg kunne godt tænke mig at komme herhen. Finde nogen at finde støtte i. Kan vi lave nogle aktiviteter sammen? Det ved jeg, I er super gode til nu her, også når multihallen kommer op og så videre. Gode til at paddle og så videre. Det er en rigtig god vej at gå, og få det her sammenhold. Få lavet de her aktiviteter sammen. Cykle i maj, eller hvad det nu er, I gør, og så videre. Det er rigtig fint. Frokostordningen. Hvordan får man håndteret spisesituationen? Hvordan kan man påvirke køkkenet til at sige, vi vil gerne have nogle flere grøntsager? Eller vi vil gerne sørge for, at der er nok af det ene eller andet? Eller der er tænkt over det? Hvordan kan vi hjælpe med at påvirke i forskellige retninger? Ikke så der kommer 17 forskellige forslag til, hvad vi skal have spise det. Men hvordan kan vi påvirke retningen samlet set som flok? Næste. Alt hvad der hedder kageordning og så videre. Hvordan kan vi være med til at påvirke det? Kunne vi samtidig komme med den her frugtsalat? Kunne vi samtidig sige, kunne du ikke bare have lagt et stykke mørk chokolade i stedet for et stykke kage? Og så videre. Hvordan kan vi komme derhen til, at de svageste i geledet ikke kommer til at have et større problem? Dem, som så overhovedet ikke har nogen vægtproblemer eller kageproblemer eller andet, de kan sig selv tage noget med til sig selv. Mit forslag. Det kan også være, at vi samtidig skal lytte til hinanden. Ikke? Jeg var jo super dårlig til at lytte til Stig, for eksempel. Ikke? Men reelt set at høre på folk, og ikke komme med, jamen du kan også lige prøve det her. Men bare være der. Ikke? Bare lytte. Bare sidde og være til stede. Det kan også give nogen noget. Konkurrence er altid godt. Jeg skal nok. Nej. Men man kan jo tænke over, hvordan kan man lave nogle ændringer i firmaet fremadrettet, ud fra det, I har lært her, og det sammenhold, som I alligevel får af at se hinanden til de her ting her og i hverdag. Tjek. Giver det nogle spørgsmål her til sidst? Jeg falder i søvn. Jeg skulle have lagt aktiviteten til sidst.
konkurrence, den har stået på gangen. Ja. Der er, altså for mig virker konkurrence stik modsat. Ja. Så bliver jeg 3 år trods, så skal jeg overhovedet ikke være med. Ja. Og man kan sige, hvad vil så hjælpe dig, hvis firmaet skal have en engagerende politik? Hvis det ikke skal være konkurrencer. Så melder jeg mig bare ikke. Det er frivilligt at melde sig. Ja, men nu vil vi gerne have dig med. Ja. Ja. Hvordan får vi lukket dig med til noget? Ja, det ikke er en konkurrence i det. Okay. Hvordan får vi de store herrer til at være med, hvis de ikke er med i en konkurrence? Ikke? Det er vi så nødt til at spørge dem om også. Ikke? Så har du hermed givet udtryk for, okay, konkurrencer, så taber I mig. Ikke? Der kan være andre, der sidder ligesom dig. Ikke? Så skal vi have fundet ud af, hvad kan vi så gøre? Ikke? Lad os få nogle møder. Det er altid godt. Det synes jeg også, altså det har vi har for eksempel sådan i januar, Ja. og der har vi jo af til, der er både konkurrencer, fordi der er flest af dem, der er konkurrencer, så det må vi jo igen. Men jeg synes også, at det er det vigtige for de andre, og det har vi, når jeg kigget på programmet for i år, men så kan man jo vælge noget andet. Ja, for eksempel nemlig. ikke at spise kagekultur. Det er for mig er det ikke en konkurrence. Ja. Den melder jeg mig også til. Ja. Fordi for mig er det ikke en konkurrence. Ja. Det er et valg. Nemlig. Og det synes jeg faktisk, vi er rigtig gode til at have noget for begge slags. Det er det. Og du er inde på det vigtigste. Træffe nogle valg. Og være glad for, at man træffer et valg. I stedet for bare at være en, ja, skal nok. Det giver så meget, når man træffer nogle valg på forhånd. Ligegyldigt om det er til eller fra valg. Fedt. Så vil jeg sige tak, fordi I kunne være stille og rolige og deltagende og det hele. Og for nogle af jer ses vi jo senere. Og hvis jeg ikke ser jer alle sammen inden da, så vil jeg i hvert fald sige god jul. Og der skal nok komme nogle flere tider i januar. Tak for nu. Og i lige måde. Tak for nu. Tak for nu.